Nej. Der går en Nej, ikke min. Der er en bus. Nej, en fin bus. Nej, du var lige Hvem ejer den bus? Det er mig, Martin. Det er mig, Jakob. Hej. Nej, en fin bus, du har. Jeg har altid godt kunne tænke mig at køre i bus. Ved du, hvad jeg hedder? Mig, Britt, tror jeg. Ja, hvor ved du fra, hvad jeg hedder? Fordi jeg gættede, og fordi jeg kender alle. Hop nu ind i min bus, okay? Kom lige ind i din bus. Ja. Er du ikke vant til at køre så stærkt? Nej, jeg har aldrig kørt i bus på det. Så hop ud. Ja. Du løber fra mig. Nej, du må ikke løbe fra mig. Men undskyld, nu går Ja. Skal vi giftes? Nu kysser jeg. Nej, okay, det skal vi. Du må ikke løbe fra mig. Ja. Mig, Britt. Nej, jeg elsker dig. Nej. Hvad er der? Nej. Max, Jakob. Men undskyld, jeg kan ikke lide at kysse. Du er ikke ondt sammen. Nej. Jeg hopper ind i min bus. Mig, Britt, hvor er du? Jeg er lige her. Nej! Nej! Yeah! Nu er jeg sammen med dig igen. Nej, du skal lege! Hvor jeg flygter her! Okay, men... Først skal vi over på date, ikke også? Så bliver vi ud fra. Hop lige ud. Undskyld. Vi skal over på date. Godt. Det er ikke mig. Ja, så skal vi på date. Og kysse. Og så er vi gift.